Velkommen til 10 ting, du ikke vidste om vores merch. Den første ting er, at vi har fået 10 ting som du kan købe nu. Men du skal skynde dig at købe det, fordi det er den 14. november. Det vil sige om tre dage fra i dag. Hej sammen og velkommen til endnu en video kanal. Og i dag, der er det simpelthen endnu mere prank wars. Og I tænker nok, hvorfor, står du, øh, hvorfor står du her? Men det er fordi, at øh, der er sket noget. Der er sket noget. Hvorfor? Hvem har... Hvad der, hvad er det her? Og hvad er det der? Der jo bare nogen, der har pranket mig her Og det er selvfølgelig, det er selvfølgelig meget hyggeligt Men øhm, men ja, hvad er det, der er sket? Det kigger vi på lidt, lidt Men inden vi lige starter, så vil jeg altså lige hurtigt sige, at Jeg har et mål Og det er at ramme 60.000 subscribers inden 2020 Og vi har, og vi har omkring 55.000 og et eller andet Det går selvfølgelig hele tiden op og alt muligt Så øh, lidt over 55.000 har vi nu Det vil sige, at vi mangler omkring 5.000 og vi har altså omkring halvanden måned tilbage. Det vil sige, at I skal godt nok skynde jer. I skal godt nok skynde jer, hvis det skal ske. Så husk at smid et subscribe og Tryk på klokken, når jeg alligevel har gjort det. Og alle jer, der er mange, der skriver til mig. Øhm, jamen, Spyplan, der er sikkert rigtig mange, der ser de video, der ikke har en kanal. Og det er sikkert helt rigtigt. Så alle jer, der ikke har en kanal. Det, er, det koster ikke noget at lave en kanal. Det er helt gratis. Så bare lav en kanal eller spørg jeres forældre om, de vil lave en kanal, så I kan subscribe til min kanal, fordi at øh, det bliver meget, det bliver øh, det er meget bedre at have en kanal, når man ser en video, fordi så kan man subscribe, og så, hvad hedder det, kommer det op hver eneste gang jeg har lagt en video op, i stedet for at man skal søge på det eller et eller andet, hvis man nu ikke har en kanal. Så bare subscribe til min kanal. Lav en kanal og subscribe til den her kanal. Det er meget forvirrende med så mange kanaler. Men vi, har, vi vil virkelig gerne nå 3.000 inden 2020. Men i hvert fald, så, ja, så er der åbenbart kommet noget, øh, noget og alt muligt. Og det er jo lidt sådan halloween føler jeg. Men Halloween, ja, det var jo for 14 dage siden. Altså, det er jo lang tid siden. Det var måske en, der er lidt sent ud. Hvad sker der her? Det spørger på Prank wars. Pas på, eller det bliver værst for dig selv. Måh, ah, ah, ah. Fra festaben. Okay, så øh, det spørger åbenbart. Det ser at der godt nok ud, som om det spørger. Det gør det da Og øh, er der noget? Er der en labyrint? Åh, oh, der er også dem her. Og oh, ja, yeah, okay. Nej! Han har fanget Mubert! Nå, oh, så. Jeg har ikke fanget Mubert mere. Tom, ham tager vi... Nå, det kan vi ikke komme vej. Den vej kan vi ikke komme. Så tager vi lige ham der. Mubert, du kan da ikke stå der. Boop! Ned, ned med dig. Hvordan? Sådan der. Ned med dig. Nej, no, nej, no, nej. No. Boop, så sætter vi ham lige der Ja tak Så Du skal ikke Ja okay Så han har simpelthen Det spørger Og nu har han simpelthen lavet alt muligt her Det er en meget fin prank Men, øh, men Det var lidt sent på den føler jeg men Nu skal jeg passe på Nu går jeg rundt med et svær Og der er dyr Og Erik Og øh, rejse Jan Og Mubot og alt muligt Skal vi lige passe lidt på kan man godt mærke Det er, det er ikke så godt at øh, At der er alt det her At vi har Gået rundt med et svær, Som er sådan altså Det er sharpens fire ikke Så de overlever ikke længe Med det her Med et slag for det her svær Faktisk, så havde jeg jo nok, jeg havde lavet en hel masse imellem episoderne her, øh, som jeg havde lyst til at vise jer. Men øh, det kan godt være, at det bliver lige udskudt en lille smule, nu hvor vi lige skal gøre lidt rent her. Så, så ja, det kan godt være, at jeg lige gør lidt rent her, og så kommer jeg tilbage igen. Og øh, øh, Judix, ikke en skiblo, han er online lige nu, og jeg tror, at øh, der var mange af jer, der skrev til mig, at øh, Brune, jeg ser jo selvfølgelig ikke Judix videoer. Og han har åbenbart lavet et eller andet med, at... Øh, at han skal springe et eller andet. antal øh, Han skrev også selv til mig, at øh, har du taget en halv, øh, en halv double chest gunpowder skrev han til mig sidst For, fordi ja det, det havde jeg hvis I ikke så sidste episode så kom jeg til at, jeg eller kom til at komme til jeg tog en halv stack gunpowder fra ham øh, og det var lidt fordi at øh, vi skulle bruge den til at springe det der kæmpe hul vi lavede i sidste episode hvis I ikke så den episode så renelig det var en mere god episode men det skulle vi lidt og øh, jeg vidste ikke at han var så øm omkring det så jeg fik en besked fra, fra en lidt sur Judex der var sådan hvorfor tog du mit hvorfor tog du min gunpowder det skal jeg bruge, men så, så fandt jeg ud af, at han åbenbart havde lavet et eller andet med, at øh, så mange likes en eller anden video fik, så meget gunpowder skulle han springe, og, øh, og, og det, var, det var ret mange likes, tror jeg, og han havde slet ikke nok, og han havde regnet et eller andet ud, sådan, jamen, det er omkring, øh, det er omkring 12 timer, jeg skal stå i AFK her, og du har lige, du har lige taget sådan en, en 12 timers, eller du har lige taget et eller andet 12 timer af min øh, AFK-tid med den halve stak der, så det var lidt uheldigt. Det må du meget undskylde, Judix, hvis du ser med. Det gør du nok ikke, fordi det, må du ikke. Men, det må du meget undskylde. Det, er jeg virkelig ked af, det vidste jeg ikke. Så nu har, nu har jeg lige sat ham 12 timer tilbage i hans AFK-tid, og nu står han her. AFK, og det er selvfølgelig lidt ærgerligt. Og jeg, vil meget gerne stå AFK, hvis, hvis det hjælper eller et eller andet. Det, må du meget undskylde. Jeg vidste det ikke. Det var bare, det var bare fordi, jeg, jeg manglede noget TNT til et hul, og så havde du lige noget TNT. Og så, og så faldt det godt sammen på den måde. Jeg er ikke for, nej, du skal da ikke være der alt mulige øh, brændende og alt muligt. Der, nu vil jeg tænke over det ikke? Det er jo meget farligt at have uld og bål. Åben bål og uld, det går aldrig godt sammen. Det, er det har aldrig endt godt. Alle de steder, gang i historien, hvor det skete, der har det aldrig endt godt. Vi skal lige hurtigt have. der, der er jo tools her, ikke? Øhm, og der, har, vi, har ikke noget, øh, vi har ikke noget... Han har åbenbart sat noget sådan, så at det der item frame er gået i stykker. Og det kan jeg godt mærke, det tager, det lidt på mit OCD, det der. Så der skal vi lige... Det skal vi i hvert fald lige have fikset. Ej, det, det er også udenpå Ej, der er godt nok meget ryddet op her Men det har faktisk har gjort imellem episoderne Det er, at vi kan lige se Okay, ja, der er også usmykket udenpå Men det jeg faktisk har faktisk gjort imellem episoderne Det er simpelthen, at hvis I går ned ad den her stige Kan I huske det der hul, som var sådan lidt øh, Ja, det var ret hulagtigt Det har jeg nu lavet til et helt clean hul på. lige at se det der Hvorfor er der en blok der? Den blok, blok, var det en blok der sidst jeg var? Var øh, den blok har jeg ikke set før har festam sat den blok? Det har han nok ikke Men nu gør vi lige det sådan her Kan vi lige mine den her Og øh, Placere her Placere den der Og uh, Okay det er Yes sådan er op der Men Jeg har simpelthen lavet den her kæmpe store firkant ting her Og jeg tænker at vi faktisk skal have en dropper her Altså et, hvis I kender et dropper map Det er jo de der hvor der er sådan nogle forskellige forhindringsting Og så er man oppe fra øh, toppen her Og så dropper man ned Og så skal man gå forbi nogle forskellige ting Og lande ned i noget vand Eller et eller andet cobweb Apropos cobweb Så det kunne være ret sjovt at lave sådan en lille minigame-agtig noget her. Sådan så, at når folk kommer her, og også bare sådan for udsmykning. Så i stedet for, at vi har græs her, så har vi simpelthen glas her. Fordi at så når man kommer hen, så går man... Altså, jeg ved ikke, om jeg har prøvet... Jeg har ikke rigtig prøvet det, men jeg har set mange sådan, i virkeligheden. I ved, de der, hvor det er, man går i noget glas. Jeg tror faktisk, jeg har prøvet det et par gange. Man går i et højt sted, og så er der en bro, som er lavet af glas. Og så kigger man ned og så er der ret langt ned og det er ret sindssygt fordi man det er lavet af glas og sådan noget. Det er lidt det jeg tænker at øh, jeg vil prøve at lave her, sådan så at når man kommer herover så kigger man ned og tænker, "What? Det er ret sejt, men så er der så også et hul i midten eller måske nej, det skal nok være ikke bare et hul, men måske en trapdoor man kan åbne, hvis man har lyst til at lave og øh, prøve den her dropper. Så kan man simpelthen øh, så kan man simpelthen lave det, hvis man vil. Det kunne være ret sjovt, føler jeg, og også sådan lidt øh, også lidt udsmykning sagt, jeg, jeg har ikke, altså den her base, jeg har jeg har ikke, den har lidt været der siden sådan der episode 5 eller et eller andet, altså det var cirka der, jeg, jeg lavede den her base, så den er lidt, åh, uh, oh, nej, ha! Uh -huh! ha, okay, det her er farligt, der, der skal, der skal nogle byggeskilt op, der skal et eller andet, hvor der står pas på et eller andet hul, altså det kunne have endt galt, hvis jeg ikke havde Lighter på der, så kunne det have endt, åh, oh, jeg fik et chok, det kan da ikke, det kan først ikke bare gøre, han skal da lige blokke det til. Måske han selv er faldet ned i det her hul eller i den. Åh, oh, jeg fik et chok. Jeg fik et kæmpe chok. <laughs> uh, okay. Vi har godt nok meget uld her. Hvis vi, hvis vi på en eller anden tidspunkt skal bruge sort uld, så er det i hvert fald ikke det, vi løber tør for. Lad os lige øh, væk med den der. Og sådan der. Ja, men ved du hvad? Jeg tror faktisk også, at han fandt det her sted. Fordi at, øh, ja, der, var, der var jo direkte hul ned til her. Men det er faktisk ikke dumt, fordi vi skal også have udhulet det her, fordi vi skal jo simpelthen have lavet det hele om til glas. Så Festam han var lidt begyndt. Det er jo okay. Det, så er det alligevel ikke helt dumt, det du har gjort, dem Så hvis vi nu bare lige hurtigt fjerner alt det her. Sådan der. Og også det her vand her. Det skal også væk. Ja, tak. Og så skal det hele bare laves om til glas. Okay, måske ikke, ikke lige herud. Så dertil. Ja, det er lige herovre Og så skal de her ting også lige væk her. Så jeg tror, vi... Øh vi laver det om. Jeg ved ikke om vi skal lave det om til det der øh, helt normalt glas, fordi i de hvad hedder det i de andre Minecraft versioner, der var normalt glas. Det var sådan, øh, det var sådan ikke så det var klart, men det var ikke sådan, du kan ikke rigtig se så meget igennem, for der var rigtig meget sådan der animation, der var, eller rigtig mange øh, partikelting, jeg ved ikke, hvad man kalder det. Der var rigtig meget tekst, jeg tror, jeg, det hedder, på glas. Så du kunne ikke rigtig se igennem, selvom det var, selvom det, var det, det helt normale glas, så kunne du kunne ikke rigtig se igennem det. Det var lidt nederen, men jeg tror, at de har lavet det lidt bedre nu, så nu kan man godt se igennem. Jeg er lidt bange for, at du stort set ikke kan se igennem, fordi der er, altså, glas ser jo lidt sådan mærkeligt ud, ikke? Okay, det skal godt nok, det er ikke sundt. Kan jeg godt mærke, der skal lige, så, sådan der. Eller så, så falder jeg et eller andet ud over. Det ved jeg bare. Men det ser faktisk okay ud her. Prøv lige at se, hvor meget uld vi har. Prøv at se alt det der sorte uld. Plus det her sorte uld her. Og så har vi også fået en masse string og et draghoved. Og ved du hvad, vi, jeg tænker, vi hænger det op. Nu har vi fået et fast i dem. Bum, så har vi to af dem. Godt nok. Vi får også lige lavet endnu et uh, item frame. Fordi det her, det irriterer mig da en lille smule. Så tager vi også lige... Men hvad er det, vi har her? Der har vi, uh, der har vi tools. Så ligger vi bare sådan der. Bum. Ej, det, det, ligner lidt, at det er fisk, det er noget med fisk at gøre. Det har det ikke, fordi det er den her, der har noget med fisk at gøre. Så jeg tænker, at vi tager et svær. Det ser fint ud. Det er bare tools. Sådan. Og vi har fået, jo, 52 altså pil. Ja, prøv lige at se her, min pickaxe. Den er lige ved at gå i stykker. Og den her pickaxe, den har der altså heller ikke helt for godt. Det er simpelthen alt det, jeg har minet for at øh, få lavet det her. Og plus også, jeg har minet ret meget sand øh, til det der TNT, som vi skulle lave i sidste episode. Øh, så ja, og også imellem episoderne har jeg også lavet, brugt noget mere TNT for at kunne, øh, for at kunne få det hele. Til at, til at ja, blive rigtig Og jeg har meget til te mere her Som jeg tror jeg giver til Judix Så han ikke føler sig helt fortabt Med alt det jeg har taget frem Okay, så jeg tænker at vi tager øh, En hel masse glas her også så du skulle bruge en hel masse til det her Så har jeg også minet noget mere sand øh, Nu går jeg så en gang over. Så mangler det her jo også Amen altså Der tager vi lige hurtigt og gør sådan her Og så lægger vi lige øh, Ja tak, sådan der Og så mangler vi også nogle glas paints Det burde vi have Ja, vi har masser af glas paints her Sådan så er det hele også fikset igen Det var heldigt Tak for tak for staben Jeg ved ikke om vi skal pranke ham tilbage i denne episode Det tror jeg måske bare bliver i næste episode Jeg ved faktisk virkelig ikke hvad vi skal pranke ham med Ja vi har, vi har faktisk ikke pranket Kid Han er dårligt, han har faktisk ikke engang spillet ind på serveren her i meget lang tid Jeg Ved ikke hvad der er sket Gå lige ind på hans kanal og så skriv lige spil på Prankables Fordi han har godt nok ikke spillet længe Og vi skal måske gøre det her endnu så skal vi lige have fjernet det her under, før jeg tror, vi gør det. Ja, ja, det her kan man sagtens se ned under. Prøv lige at se det der. Det ser sejt ud. Det ser lidt dumt ud nu, at det stadig bare sådan er helt normalt. Og man kan stadig se bedrock. Vi laver det nok et lag over bedrock, så man ikke kan se overhovedet bedrock. Det er i hvert fald, det kunne være fedt. Så nu gør vi bare lige sådan her. Og øh, så tror jeg bare, at vi udhuler det hele. Jeg har fanget mig selv. jeg har fanget mig selv. Et stykke tødt. Åh, ah. øhm, oh, den skal også lige væk. Uh, hvordan gør vi det her? Kan vi godt lige placere et stykke dirt, og så ned og den der. Okay, og det er faktisk ikke dumt, fordi så gør vi sådan her. Og så kan vi nemlig placere. Oh, vi kommet tilbage. Uh, heldigvis. Sådan der. Så skal vi bare placere os ind i en hel masse glas nu. Og så kommer det altså. Det kommer til at se fedt ud. Det kommer til at se rigtig fedt ud. Vi skal selvfølgelig også lige have, øhm, have gjort sådan så, at de her kanter her. Altså, så det, det er en lige kant her, og en lige kant, så man ikke kan se det der. Men det kommer vi selvfølgelig til at gøre i mellem episoderne, eller, eller jeg kommer til at gøre det i mellem episoderne, eller også kommer til at gøre det mellem klippene eller et eller andet. Fordi vi skal også have en dropper. Og nu er spørgsmålet til jer lidt. Og vi vil have, der er jo mange måder, man, skal lave, man kan lave en dropper på. Man kan lave en dropper, så der kommer for eksempel øh, nogle lige linjer ned. Så der kommer også nogle linjer her på hver side, så man skal komme i, mellem øh, imellem linjerne og sådan noget. Eller man kan bare lave obstacles. Altså man kan bare lave forhindringer som er der. Så man kan bare lave en eller anden sky, der lige pludselig er nede, eller man kan lave en eller anden, altså, eller bare blocks, der er der. En eller anden slags forhindring, noget, et eller andet tema, der måske er, det kunne være sjovt med et eller andet tema. Så skriv ned under, øh, oh, wow, okay, der, der gør det lige et eller andet, det, det, var lidt mærkeligt, i mine vinger bare lige pludselig fik mig til at flyve der. Men skriv ned under i kommentarerne, hvad skal, øh, hvad, hvad, hedder det, hvad, skal dropperen handle om? Skal der være et eller andet tema i dropperen, som ligesom er, som er det, som øh, man skal sådan der falde ned igennem? Er det sådan et eller andet ildtema, eller et eller andet vandtema, eller regnbue tema eller sådan? Eller skal det bare være helt normale linjer, som man falder ned, måske cirkler, man falder igennem? Et eller andet, kom med det, og så kan det være, at øh, det bliver jeg, som, øh, som Ja, får lov til at vælge hvad det er der skal være Det kunne være ret fedt Og oh, sådan Så er det hele simpelthen lavet om til glas Og så kan man se lige ned igennem her oh, Det bliver spændende Det bliver virkelig sjovt Nu skal vi bare finde midten Åh oh, hvad er midten af det her Der skal der godt nok lige tælles her kan jeg godt mærke Der starter vi herfra Så starter vi her Hvad, hvad er det her koordinat Det er 94 93 Ah oh, dammit Det er et lige tal Det vil sige at der er to midter Den her det er midten her fordi det er et ulige tal, så er der er lige på hver, eller der, der er de samme på hver side, ikke? Men så er det svære, så er der 22 her, det vil sige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 er midten, og... Nej, men er det kun 11? Nej, det kan ikke kun være 11. Ja, fordi så er der kun, så er der kun 10 her, og 11 her. Eller 11 og 10. Jeg tror det, her og der må det også være, men... Det ser da okay ud. Det ser ret meget ud som midten, ikke? Nu kan vi dog nok se det, fordi... Men det ser okay meget ud som midten. Der er nok lige en mere på den her side, end der er på den her side. Men... Det ser man ikke. Det ser man faktisk overhovedet ikke. Så nu skal vi lige have lavet et skilt her, hvor der står sådan et eller andet pas på, eller sådan noget, fordi... Jeg kunne godt falde ned i det der skilt, eller ned i det der hul. Der skal lige laves et eller andet, bare så vi ved, at... Øh, at der er et hul der. Hvorfor har jeg egentlig overhovedet et hul? Jeg tænker faktisk, at det vi gør, det er, nu hvor jeg er øh, smart, så tror jeg lige, jeg laver et, øh, et en trapdoor her. I stedet for alt muligt andet, så laver jeg bare en trapdoor. Så falder man ikke ned, så kan man selv åbne og lukke og alt det der. Det er rigtig godt, det der. Så nu er det bare op til jer, hvad skal der være dernede i det her hul? Men man kan da ikke forlade computeren i to minutter, før at jeg er blevet pranket. <laughs> altså, okay, det her er så ikke to minutter, det er så næste dag. Det her det er så næste dag, det her klip, I ser nu. Men jeg er bare blevet pranket af Judex, Fordi han skrev til mig, han skrev til mig, øhm, Spyplant, du skal nok gå ind på serveren øh, meget snart, fordi der er noget vigtigt derinde. Og så kommer jeg ind, og så er det det her, så jeg går ud fra, at det er ham, der har pranket mig. Så, ja, oh, der er en creeper, um, ja, kan vi lige, kan du lige dø? Ja, tak, godt nok, okay. Så er der åbenbart noget ledergear, vi har fået her, og så er der en kiste. Åh, oh, der, en, der er endnu en creeper, creeper, der, ja, yeah, du skal lige smutte, ja, du skal ikke springe noget i luften, det vil jeg bare ikke have. Er der flere creepers? Det er der ikke, okay. Der er en bog besked for Don J. By Julix. Så det er Julix, ja. Og så har vi fået noget til en T. Okay, fedt. Men lad os læse, hvad der står her. Jeg tænker, at vi går inden for at læse den, så der ikke kommer nogen creepers og gør noget. Okay. Hej, Mr. Byplant. Rygtet, rygtet, fortæller mig, at du har været over ved mine kister og stjæle en masse gunpowder fra mig. Som Mafia Boss er dette en handling, jeg opfatter yderst uacceptabel, og din tilstedeværelse i blandt os er en trussel for mit embede. Wow. Oh. okay. Så jeg har simpelthen, ja, han, han fortæller mig jo lidt, at øh, jeg har stjålet gunpowder Og det vidste jeg jo godt, at det sagde var, var det ikke i den her episode, tidligere i den her episode At jeg sagde, at øh, det må du meget undskylde, at jeg, jeg kom til at stjæle det jeg, jeg overvejede også, at måske jeg skulle give ham det at tage en te. Men lad os se, hvad det er, han siger Ergo er jeg kommet frem til følgende konklusion Din eksistens må gøres til fortid <laughs> Altså jeg må dø, okay øh, Dog er jeg en smule vente i dag jeg vil men sanden gå så langt og påstå, at det er din lykkedag, når jeg overbringer dig denne glædens nyhed. Okay? Jeg har en anden løsning til problemet. Ser du, nu hvor du har stjålet oceaner af gunpowder fra mit embede, er jeg kommet i et yderst tidspres. Jeg er kommet bagud i min kalender, og jeg står og mangler en ekstra hånd til at skaffe en masse sand fra ørknen, ørkenen i det fjerne. Okay. Jeg vil derfor bede dig at skaffe mig 5 Dobbelkister? <hørg> fem dobbelkister med sand inden solopgang den 13. 11. Hvis denne gestus ikke opfyldes, vil jeg personligt selv stå for din afskaffelse på denne planet. God dag og bedste hilsner, Don J. Okay, vi skal skaffe fem dobbelkister. <hørgå> øhm, ja. Nå, når kun fem. <hørgå> Jamen, mener, fem, <hørgå> det er ret mange dobbelkister. Det ved jeg ikke helt, om, øh, om jeg kan holde til nu, nu, nu skal jeg lige fortælle jer noget um, Det der sker, det er at, uh, at jeg lidt havde læst den her besked Den havde jeg læst tidligere i dag Fordi den her video bliver optaget ret meget om aftenen um, Og det her, det er aftenen lige inden den skal up til, uploades Det vil sige, at aftenen inden I ser den her video Der, uh, det er nu <laughs> Eller hvad det hedder for mig Så derfor så, uh, har jeg ikke rigtig tid til at gå min sand Hele den her aften Så jeg har snydt lidt det jeg så har gjort, det er, at jeg faktisk har øh, minet alt sandet. Jeg har faktisk, øh, det, han, han skrev nemlig til mig, at, øh, at jeg, jeg blev nødt til at se det, det var meget vigtigt. Så jeg skyndte mig ind og, hvad hedder det, igennem den her bog og fandt ud af, at jeg skulle mine fem øh, dobbeltkister sand. Og det vil jeg altså ikke kunne nå nu, fordi der går, der går ikke lang tid før at den her video den skal uploades, og jeg skal, også, jeg skal også sove og alle mulige ting. Så derfor så har jeg simpelthen imellem øh, ja, klippene her, har jeg simpelthen været ude og mine alt det her sand. Og øh, det har taget mig meget lang tid, men jeg har fået, øh, hvad hedder det, jeg tog faktisk der overfra, tog en hel masse skovle. Jeg tror også, der ligger nogle her. Ja, der ligger nogle flere skovle her. som, øh, jeg tog bare en hel masse over fra min egen shop, som jeg havde der, så jeg ikke behøves at... Øh, at lave, eller at reparere den med øh, at gå til nether, eller end og, øh, lave det der XP noget, sådan, altså med mending og alt det der. Så jeg tog bare nogle skovle, og så gik de så i stykker nogle af dem og sådan noget. Men vi har heldigvis fået fem dobbeltkister sand. Det tog altså, det tog et par timer, vil jeg lige sige. Så det, man skal aldrig stjæle for Judex, det kan jeg godt mærke. Men det jeg tænker, at jeg gør, det er simpelthen, at øh, han har jo sagt, at jeg skal give ham 5 øh, fem dobbeltkister sand. Og jeg... Jeg Gider virkelig ikke at transportere alt det her sand over til ham. Så det jeg gør, det er at jeg skriver øh, til j. Jeg skriver bare til j på alle dem her. Øh, fordi så finder man, så kan jeg skrive måske et skilt over til ham. Hvor der står, øh, hvad hedder det? Der er, en, der er fem dobbeltkister i min, øh, uden for min base. Og der står til j på alle dem der er dine og så giver det jo god mening, så kan han selv transportere det. Fordi det, det stod der ikke noget om, at han, det skulle transporteres ind til ham. Det skulle bare være hans. Og det er nu hans, der står til jod på dem alle sammen. Så det synes jeg bare er fair. Så nu smutter vi bare over til ham og laver et skilt, hvor der står, øh, her er din, dit sand. Så er vi jo her. Og jeg tænker, at øh, det er et godt sted at stille, og, og stille skiltene lige her. Så nu skriver vi, hej J. Eller så skriver vi Don Fordi det var det, var det, han hed, ikke? Um så skriver vi Jeg har som aftalt samlet fem dobbeltkister sand til dig De var dog meget tunge Og står stadigvæk hos mig Du kan hente dem når det passer ind For os Så nu er vi simpelthen lige, vi, vi giver sådan en undskyldning De var meget tunge Så nu må han selv hente dem Og jeg tror at når han kommer hen til min base Så tror jeg at han finder ud af at øh, At det er Åh oh, Der er fem kister der Åh oh, vent han, Der står sikkert at jeg skal lægge dem der Læg sand her i Hvis du har dit liv kært Åh oh, nej ej, jeg skal... Skal jeg helt tiden lægge det i der? Ej, jam. Jeg... Ej, Jeg har så meget talt... Ja... Ej, nu! Og jeg stjal, jeg stjal en halv kiste gunpowder. Og nu vil han have mig... Nej, nej. Jeg har samlet fem sandkister. Og de var tunge. Så nu, så må han komme ind til mig. Hå? Nu er det lige os, der tager bukserne på her. Det kan han ikke forlange. Ja, ja, ja. Der må du selv komme og hente dem, og det har ikke noget gøre. Jeg har samlet det. Der stod ikke noget i den kontrakt eller hvad det var, at om at jeg skulle give dem på din base. Nej nej nej, de er bare til dig. Der står også til jord, så det, det er jo du der. er ikke andre der har. dem har ikke noget J i sig. Amstelpro har heller ikke noget J. så du, det, det er til dig. Men jeg tænker faktisk lige, at vi godt lige kan gå ned og kigge på den, den øh, ørken, som jeg totalt har plundret, fordi at den ørken den eksisterer ikke mere, føler jeg i hvert fald. Der den det er gået forsvundet. sig det her. Prøv at se det her øde land. Ej, men det er faktisk meget svært at se, at, at, det hele er væk. Men hvis I kigger, så er der det her sandsten her, ikke? Og, eller sandstone. Og det her, det er altså det er noget, der er sådan flere lag nede under sand. Det vil jeg altså sige, jeg tror, at sand helt, sandet helt øst har været sådan... Jeg ved det ikke. Jeg tror, at sandet har været sådan her til eller sådan noget. Derop til har der været sand. Og det er alt sammen bare forsvundet nu. Så ja, I skal bare forestille jer, at det var meget højere. Og øh, I kan lige prøve at flytte lidt rundt her. Og også herover til. Ja, det her heroppe, det var. I kan se, Cirka hertil var sandet. Kan I se, jeg har lavet sådan en vej her. Eller sådan, øh, yep. Det var derop til det hele var, og det er bare væk nu. Så har jeg så bare stoppet der. Og, men altså, det, er, det har taget meget lang tid at, at fjerne alt det her sand. Men det er nu simpelthen gjort. Og, prøv at nogle af der var det helt herop til. Helt herop til var noget sandet. Så ja, det har taget mig rigtig lang tid. Men det er nu gjort. Og vi stjæler aldrig fra Judex igen, kan jeg godt mærke. Det, det, er en, det er en fejl, som jeg aldrig begår. Det kunne være sjovt, hvis de andre begik den fejl, fordi så, så kom han nok efter dem også. Men i hvert fald, så tror jeg egentlig bare, at jeg vil slutte personen af her. Jeg havde måske grund til, at der lige pludselig gik en dag før, at næste klip kom. Det var simpelthen fordi, jeg overvejede lidt at lave en prank. Og så skulle jeg lige have en dag til at tænke på en prank. Men øh, det har jeg ikke tid til. jeg skal simpelthen mine så meget sand, at det havde jeg overhovedet ikke tid til. Så i hvert fald, så var det simpelthen det her episode, der Så må det være i næste episode, at vi pranker en eller anden. Så skriv ned i kommentarerne, hvad den her dropperagtige tings tema skal være. Og skriv også en prank, hvis I har lyst til det. Men i hvert fald, så vil jeg bare sige tak, fordi I har kigget med. Og så er at sige, inden vi ses til næste video. 哎。